Velkommen til 22-nyhederne. Og det første indslag handler om EU i fremtiden. EU blev udvidet med 10 og henholdsvis 2 lande i 2024. Det består i dag af 28 lande, og der vil i fremtiden være flere lande, som skal optages og blive medlem af EU. Man er blandt andet i gang med forberedning af indførelsen af EU i 5 lande. I 5 lande har man allerede indført euroen. I Slovenien, Slovakiet, Cypern, Malta og Estland. Flere forhandlere er i gang, hvilket blandt andet er Tyrkiet og Island, som der forhandler om medlemskab i EU. Tyrkiets forhandlinger er imidlertid trængt i forhold til et medlemskab, og et medlemskab ligger ikke lige rundt om hjørnet for tyrkerne. Flere lande som Makedonien, Montenegro og Serbien er også i venteposition i forhold til at komme i gang med forhandlingerne om et medlemskab i EU, i det de er blevet godkendt som kandidater til at komme med i EU. Der er visse krav, man skal kunne opfylde for at komme til forhandling om medlemskab i EU. Det er blandt andet lande som Albanien og Bosnien, der ikke er blevet godkendt som kandidatlande. For at blive medlem af EU skal et land have et stabilt demokratisk styre, der viser respekt for menneskerettigheder og respekt for politiske og etniske mindretal. Desuden skal landet have en velfungerende markedsøkonomi, og til sidst skal landene forpligte sig til at indføre euroen, hvis de skal være med i EU. Disse krav blev indført i 1993 på et topmøde i København, og disse krav er nu kendt som København-kriterierne. EU i flere hastigheder. EU var i starten et projekt, hvor alle lande skulle skabe et tæt samarbejde. Alt gik fint frem til 1991, indtil vedtagelsen af Maastricht-traktaten. Et af elementerne i traktaten var en fælles valuta. Det kom i 1999 og blev euroen. Men 2 lande satte sig allerede på bagbenene i 1991 og krævede sig ret til at holde sig uden for EU-planerne. Det var Storbritannien og Danmark, som fik tilladelse af andre lande til at afvente medlemskab af den nye fælles valuta. Grunden til, at Danmark og Storbritannien kunne beholde deres valuta, var, at de allerede var medlem af EU og havde et ønske om at beholde den. Mens andre forpligtede sig til at få euroen, så snart de levede op til visse økonomiske krav. Kravene er økonomiske krav, som EU-landene ifølge Maastricht-traktaten skal opfylde, inden de får lov til at deltage i EMU'ens 3. fase, det vil sige fælles valuta. Skal sikre, at landenes nationaløkonomi har tilnærmet sig hinanden. Konvergenskravene er lav inflation, lav rente, øvre grænse for underskud på offentlige finanser. Ja, og det næste indslag, det handler om Storbritannien i EU. EU's fremtid vil blive påvirket afhængig af, hvad Storbritannien vælger at gøre. Hvis de vælger at melde sig ud, får det fatale konsekvenser. For Danmark vil det betyde, at vi mister 76 milliarder kroner i eksportkroner. Det hele afhænger af, om de kan få deres krav igennem, fordi hvis de først forlader EU, vil der rulle en lavine af spørgsmål omkring hele EU. Kravene er blandt andet, at de skal holde uden for et hvert forsøg på at omdanne EU til en superstat. Det vil sige, at de bliver undtaget for et af de vigtigste grundprincipper i EU, som er at skal arbejde med en europæisk supermagt. Ja, der skal afgives mere magt til medlemslandene og mindre til EU. Der skal ske en reorganisering for at de 9 lande uden for euroen ikke bliver trynet af de 19 lande, som er med i euroen. Hvis Storbritannien forlader EU, vil de prøve at forblive en del af det indre marked, ligesom Norge har formået at gøre. Hvis Storbritannien forlader EU, skal de andre lande også være med til at opfylde EU's budget. De har det næststørste i EU. For Danmark vil det også betyde, at de mister en af deres vigtigste medspillere i kampen om det indre marked og fri handel. Hvis de melder sig ud, mister de en del
af de vigtigste lande, deres økonomi, sprog og politiske power osv.